Jeg bruger byen på den måde, at jeg får oplevelser ud af byen. Og det kan man gøre gratis i Aarhus. Og så er det smilets by. Byen har sådan en helt speciel stemning, især når man går ned i den gamle del af byen, som jo i øvrigt er en gammel vikingtidsby, hvor man stadigvæk kan se graven og volden, som er opkaldt efter de gamle områder. Derudover så laver byen alle mulige fantastiske arrangementer hele tiden. Der er festugen, der har Mejlgade for mangfoldighed og Vestergadefesten. Så der er hele tiden et eller andet liv, man kan komme ud og opleve i byen.